Dette er min mundtlige opgave til elektricitet. Først vil jeg vise, hvordan man måler strømstyrken og spændingsforskellen med kredsløb. Jeg har lavet en serieforbindelse med et batteri og 2 modstande, og hvis vi flytter denne hen over ledningen, får vi, hvad strømstyrken er, som måles i ampere, og vi kan se, at hele vejen igennem er den 0,3 ampere, og grunden til, at den er konstant, er fordi, at i en serieforbindelsen vil strømstyrken forblive den samme. Hvis vi derimod tager vores voltmeter, kan vi måle spændingsforskellen. For så at måle spændingsforskellen, så sætter vi vores voltmeter over vores batteri, og vi ser, at der er 9 volt i vores kredsløb. Nu vil jeg måle strømstyrken forskellige steder i vores kredsløb, hvilket jeg så lige gjorde. Og igen ser jeg, at der er 3 ampere. Og det var igen, fordi det var til forskel. Yes. Jeg ser ja. Og hvis vi måler spændingsforskellen forskellige steder i vores kredsløb, så får vi, at for eksempel over vores batterier, altså vores modstand, er der 3 volt her, og der vil tilsvarende være 3 i vores næste batteri, og der er også 3 over vores pære. Det vil altså sige, at for eksempel hvis grunden til, at der er 6 her, er fordi vi tager den samlede spændingsforskel og nu så med spændingsforskellen vi havde over vores batteri, der var 3. Her får vi en volt på 3, fordi at vi minuser vores 9 volt med de sammenlagte 3 volt for hvert batteri og får 3. Så hvis vi måler her, får vi 0 watt, fordi det er 9 minus 3 minus 3 minus 3. For at beregne modstand i vores pære, har vi omformuleret vores formel URI til R, altså modstand er lig med vores volt divideret med vores ampere. Vi havde vores volt over i vores kredsløb til at være 9, og vi havde vores ampere til at være 3. Dermed kan vi sige 9 divideret med 3, og får så, at vores modstand er lig med 3 ohm. Yes. Og for at beregne effekten i vores pære, bruger vi formlen P er lig med U gange I, og får så vi fik, at effekten i vores pære er lig med vores 9 volt divideret med vores 3 ampere, ligesom at her var det altså 9 volt og 3 ampere. Vi skal selvfølgelig vi ganger vores volt med vores ampere, og får at effekten er lige med 27 watt. Og det var så min mundtlige aflevering til elektricitet.